nu skal vi spise vores ulækre mad. Begge to. Meget, meget ulækre. Vi starter med den gode. Nej, jeg starter med den. Det er flæskesteg. Jeg vil ikke æde det her. Høl. Jo. Ej, jeg spiser altså en dårlig. Nu er den til dårlig. Ja, og der er jo smør, Nutella, sukker, der er lavet, og ristet løg. Jeg skal starte. Og spise op. Hvor spiser du bestik? Okay. Okay, er du klar? Okay. Det er faktisk... Det er faktisk godt. Jeg synes, du ikke er så meget sygt at gøre det. Fuck, hvor er det klart, mand. Jeg har ikke smagt det med syltetøj på. Du skal. Nej, mand. Du taste. Hvad er det tid til? Nutella smager godt. Jeg kan ikke smage Nutella, når der er på det andet over, vel? Nu går det så bare stærkt med mig. Fy for helvede. Skal vi med det? Jeg håber, det skal ikke det. Ej, Laura, det er virkelig ude. Jeg kan ikke æde det. Jeg æder det ikke. No! Nej. Æder det! Okay, gør vi sådan her. 2 sekunder. Hold op. Bare lige. Ej, ad, Laura! Ad! Ad, Laura! Laura, hvad sker der? Og kaster lidt op. Vi pauser lige.